Det er det. Fuck ned, mand. 4 gang. 5. gang. Ja, det er mig. Er det mig? Kører det? Yes. Er jeg på farten? Jamen, vi er på vej. Vi er på vej til Herstedvester. Vi er på vej. Vi er på vej til Herstedvester. Hvor med fødderne? Fuck, nu har jeg det godt. Du skal da holde på det ret der. Wow! Ja, okay, du kører fedt. Ja? Hvem er det? Det er os. Er det jer? Åbn døren. Okay, hvad så? Hvad er Brian? Hvad så? Hvad Brian, har lige ryddet op? Det er Anders. Nej, Skorpen, det er fra. Hvad er det? Hvad er det? Hvad ligner? Jeg kan godt lide en gun. Hvad laver der en gun her? Hvad laver ikke Det noget? skal ikke være en gun her. Hvad laver Må jeg kun igen? Åh, mand. Okay. Nej, ikke nu. Hvad så? Skorpion. Hej. Skorpion hvad? Ja, Skorpion bare. Okay, Frank. Kan du klappe ind i de andre? Hvad så? Skal der handles? Yes. Ja, vi skal lige tjekke det først. Tjek det for hvad? Renheden. For renheden. Hvor er du fra? Næstved. Har du handlet før? Jeg kunne have handlet før. Jeg har handlet masser af gange før. Så tester du bare derude af. Hvad så er det i orden? Nej, det er ikke i orden. Det er i orden. Det er ikke i orden, det der. Det er ikke det samme, som jeg har prøvet før. Det er ikke i orden. Det er i orden. Du kan få 45. Altså, Jeg skal have 50.000. du kan få 45, for det der, det Så er er der ikke i ingen orden. Tony. Vend lige lidt. Du sagde det, jeg har ikke. Jeg har kun 45.000. Du har 45.000 færdig. Det er ikke 50.000 færdig. Hvordan skal det køre? Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter jeg den her. Så med at dealen, så kommer jeg herover bagefter med penge. Jeg håber fandme, du ved, hvad du har gang i. Hvor kæft, jeg får fed ud. Jeg er godt til Frank. Tit tænker jeg på det helt vildt. Bare glem det hele og komme ud af det. Jeg skulle få en unge. Så nu skal jeg sgu køre herfra. Jeg bliver stå flere. Det er nogle, det holder. Er der nogen, der er sindssyge her?